kører det. Jo, jo. Jo, det gør det. Kører. Aha. Og skal vi lige tænde på musikken her? Lige skrub. Ja! Det er Bauer og Kurt's Totally Makeover Party her. Happy birthday! Vi vil bare ønske dig tillykke, Janne, med fødselsdagen. Jeg håber, Søren får en god gave. Så has mange flere af. Og en rigtig god dag. Og en rigtig god dag til dig. Og ja, er det mere, vi skal sige? Nej. Det ved jeg, vi har det rigtig godt her i Jylland. Håber, I har det rigtig godt over på Sjælland. Ja, vi takker bare af her, og håber, I har en god dag. Goodbye! Bye.